Du kan få alt hvad du vil have i Alices restaurant. Du kan få alt hvad du vil have i Alices restaurant. Gå derned eller prøv at flyve. Den ligger 20 mil syd for Café 7. Du kan få alt hvad du vil have i Alices restaurant. Det hele det startede for 2 grundlovsdage siden. Det vil sige på den grundlovsdag, der var for 2 år siden, da min ven og jeg tog ned for at besøge Alice i restauranten. Men nu forholder det sig jo således, at Alice hun bor ikke i restauranten. Hun bor i kirken lige ved siden af. I klokketårnet sammen med sin mand Jens og Mave, deres hund. Og når man bor i klokketårnet, sådan som de gør, så har man jo en kolossal masse plads nedenunder i kirkesalen. Og eftersom de havde tømt kirkesalen,